Vil du videre i dit arbejdsliv? Vil du udvikle dig i din nuværende stilling? Eller vil du prøve noget helt andet? Det handler ikke om, at vi skal være et bestemt sted i vores liv i forhold til at gå til en coach. Det handler om ønsket om at ville en forandring. Som leder vil du opleve hos os i Mindstairs, at vi blandt andet arbejder med værdisæt. Det er så væsentligt, at vi kender vores værdisæt i forhold til vores trivsel og i forhold til, hvordan du også er som leder, som medarbejder, ja, og som leder i dit eget liv. Når der ikke er overensstemmelse mellem det værdisæt, du har og det, du oplever på din arbejdsplads, så bliver det usundt. Som jobsøgende er det en god idé også at opsøge en coach for at få skabt noget mere selvtillid, selvværd, engagement, motivation i sin jobsøgning. Og det er det, vi gør i Mindstairs. Vi er meget opmærksomme på at skabe det her engagement. I forhold til etikken, der er det enormt vigtigt, at vi som fagpersoner også kender vores begrænsninger. Der kan være mennesker, som ikke er parat til den udvikling, forandring, som de egentlig havde troet, og der er der andre fagpersoner, der må træde til. Vores faglige område er jo, at vi arbejder med mennesker. Vi er ikke eksperter på andre menneskers liv, men vi er faglige specialister inden for menneskelig udvikling. Og det, der er vigtigt at forstå, når man går til en coach, det er, at hos en coach, der arbejder man fremadrettet, man arbejder med handlingsplaner, man arbejder i det ståsted, man har her nu. Det kræver noget tid, det kræver et samarbejde at gå ind og arbejde med de her ting. Du skal vælge Mindstairs, hvis du ønsker en coach, der arbejder med hjerne og hjerte.